Christiania TV, vil du sige noget til Christiania, til os alle sammen? Tillykke, Christiania! Hej, Slotten! Hej med jer. Jeg kan se, at I sidder og fejrer Christianias fællesdag. I allerhøjeste grad. Stort tillykke fra alle os, der kommer ud fra hver dag næsten, ikke? Jamen, tak for det. Jeg har fået ham på dyrkerens håndbog i gave i dag af en veninde herude. Det er stort, synes jeg. Ej, hvor fint. Hampedyrkerens håndbog. Jamen. Det er en klassiker. Aha. Den skal man jo have, når man dyrker selv. Og det skal vi jo gøre alle sammen. Jeg kan se, I ved at indtage frugterne af mandens arbejde. Ja, ja. Vi har det grønne på plads. Det skal være jo. Hej, og tillykke med Christianias fødselsdag. Har du noget, du vil sige til Christiania eller dig selv? Christiania og mig selv, jamen alt det bedste. Nu vil vi kun have det bedste. Alle sammen. Det skal bare være. Vi flyver lige fra nu af. Altså, vi fik da modbevist det der med 40 og færdig. Ja, nu er vi 5. Nu er vi 45. Fyret i 45. Og det er som om, der er ved at begynde noget nyt. Absolut. Absolut. Hvert øjeblik begynder der noget nyt. Vil du ikke sige noget til os? Nej. Jo, en lille smule. Sig noget. Så sig noget til mig. Men det er min fars fødselsdag i dag. Det ved jeg. Og ved du, hvem mere fødselsdag det er? Dig. Den gamle konge, Christian den 10. Dronningens morfar, han har også fødselsdag i dag. Selvom han er død, det gør ikke noget. Ja, nu ved jeg. Tak skal du have, Rune. Og jeg har fået en rokketand her. Åh. Hvordan bor I, Christiania? Bare til en lille gulv. Er I fra Christianshavn? Ja, jeg er lige flyttet hertil. Nå, tillykke med det. Tak skal du have. Høj husleje. Ja, det er så, ja. Hvordan bruger I Christiania til daglig, eller? Altså, vi går på Christianshavns Gymnasium, så kommer vi bare herind nogle gange og sidder og bare slapper af. Så er det mega hyggeligt. Så vi sidder her bare en gang imellem og hygger os. Fordi altså, hvis man kigger, der er jo mega farverigt og hyggeligt der altid stedet. Altså der, og der er der ikke så mange steder, synes vi. Og det er her, der er bare frit, og vi kan bare sidde her. Og det håber vi kan blive med. Ja. Det håber vi også. Dag Henning, hvordan ser Christiania ud, set fra en gammel Christianshavner-drengs synspunkt? Smukt. Ligner sig selv, når man er dejlig. Det er meget lækkert. Det er jo rart at være hjemme igen. Nu er gået 45 år, siden man var her. Der fandt mig 20 mennesker i starten. Og fik jeg jo på et fodboldhold, og fik tegnet flaget. Og det kan jeg godt huske, ikke? Hvor mange gange vi sidder og hygger os hos mig. Så jo, jeg er glad for at være her i dag, og det holder også 45 år mere. Ingen tur om det. Vil du sige noget til vores fællesdag? Ja, jeg vil sige hjertelig tillykke med fællesdagen. Jeg synes, at det er dejligt, at det er 45 år, og der kommer 45 gode flere år. Det håber jeg i hvert fald på. Og der er jo ikke noget, der kan slå Christiania ihjel. Det kan man jo selv se nu efter omstændighederne. Så klart, det er jo rigtig flot. Christiania er en kvinde, som Tine Smed sagde. Hun må være ved at være i undergangsalderen, så. 45. Ja, det nærmer sig. Solen skinner. Og du har taget kjolen på? Ja, det har jeg. Vi bliver fødselsdag. Hvor mange gange er det sket i år? Fødselsdag eller kjole? Kjole. Åh, mange. Jeg går ikke. Men folk husker mig kun som i arbejdstøj, men jeg har faktisk en kjole på. Folk har også en billede af kun på et kædepark og arbejdsbuks, men det er også okay. Vi er på jagt efter følelsen af Christiania efter 45 år. Wow, jeg kan bare sige, jeg har lige så beviser, så jeg skulle lige have en lamme. Det er jo imponerende. Alt er ved det gamle. Måske især nu efter, at der er blevet lidt mere hjerte og luftrum i gadebilledet. Alt er
sådan set ved det gamle. Vi kan være stolte af, at vi har holdt ud, fordi det vi troede på, da det hele startede, som jeg selv har været med til fra barnsben af, det er nøjagtigt det samme på mange måder, og det holder stadig hele vejen. Hvad siger sådan en trænet rotte som dig til en lille udtalelse? En trænet rocker, eller hvad kaldte du mig? En trænet rotte, var jeg uhøflig nok til at sige. Ja, hvad vil du mene? Jamen, følelsen af vores Christiania. Du gør mig mundlam. Det var den nysgerrige mikrofon, Huldal. Lad os lige se, hvordan står vi nu. Undskyld. Hvordan står vi nu med hende? Ja, står vi sikkert på sikker grund? Vi er fuldstændig oversigt. Hvad vil du vide? Når vi går ind i det 46. år, kan vi så føle os trygge? Har vi nogensinde kunne føle os trygge? Jeg synes, at vi føler os meget tryggere. Ja, jeg synes, trygheden indfandt sig efter 1. april 1976. Og så har den gået lidt op og ned siden da. Er det vel sådan, det er nu stadigvæk, ikke? Det vil jeg også tro. Ja, ikke? Det er også tro. Ja. Vi skal jo ikke falde i søvn, det er jo ikke det, der er meningen, vel? Det er tydeligt. Vi skal ikke falde i søvn, og det er godt at se, at du i hvert fald ikke falder i søvn. Nej. Det er virkelig godt at se. Ja. Hvornår bliver det formelt matriarkalt, tror du? Det er det jo allerede på en eller anden måde. Det er uformelt. Ja, men det er jo meget matriarkalt. Ja. Som Christiane har mit liv. Det har jeg haft fra jer. Det er det, der gav jeg fra. Jeg finder det igen og igen, fordi der er så mange forskellige slags mennesker. Jeg kommer til at græde ved tanken. Jamen, det er rigtigt. Christian, det betyder mad. Det var mit skift. Altså, tøllejren først. Der kunne man smide tøjet og finde følelse friere. Men her, det var den store lektie. Christiania-skolen, men jeg kunne ikke holde ved at være her ret længe. Det må jeg så sige. Jeg glemmer det ikke, og jeg skal komme igen. Jeg bor på Christianshavn, så jeg bruger Christiania forholdsvis meget. Musik og mad. Sådan rekreativt, eller? Ja. Dag, Christiania TV. Kan vi håbe at få en udtalelse fra Greven? Okay. Ja, men endnu en gang har vi været så heldige med vejret her på Christianias fødselsdag. Der er landet helt specielt ved den 26. september. Så velkommen her i solskinnet, og så sidder vi inde i skyen. Må jeg lige høre, Greven, bare sådan lidt, det er kun os, der hører det. Er du kommet videre i dine studier af, om det er dronningen, vi skylder tak for den 1. april 1976? Der var faktisk en i går, som kom og snakkede til mig i spørgsmålet, som netop var faldet over den, at jeg havde fortalt om det, som var et vildt gang med det. Og han sagde, at han havde været inde og søgt, det er noget med, at når et lovforslag ikke er kommet til et eller andet efter en sommer og en ny, og det ikke har været til træbehandling, så det har været til træbehandling, det er bare vedtaget. Ja, så er det rigtigt nok. Så måtte han gå ind og undersøge mere. Så jeg har en, der er ved at undersøge derinde, for han synes også, det er rigtigt lovforslag. Vedtaget med flertal, det er da ikke et forslag, det er en lov. Så der er nogen, der går hovedet i det. Men vi har Kjell Olsen på bånd, der står og fortæller, at det er sandt, at jeg har regnet ud. Tror du, at hvis Anker Jørgensens dagbøger bliver offentliggjort, tror du ikke, det vil fremgå deraf, hvis det er en aftale mellem ham og dronningen? Det kan man aldrig vide. Altså, vi ved jo, at dronningen holdt jo Anker som privatven bagefter. Han er jo alle de andre statsminister, de kom kun, så længe de var statsminister. Anker, efter han var holdt op, Anker og konen var altid private gæster, når dronningen holdt fester, så ham kunne hun altså godt lide. Han var mand af folket, så jo, hvorfor skulle de ikke kunne sige ud af det? Men alt er åbent. Stadigvæk, men når det bliver besluttet, at det var hende, hvis at det bliver besluttet, så er der gang i Laksegade, også i forhold til paragraf 21 i grundloven, yeah, hvor der står, at hun må stille forslag til Folketinget til love og forandringer. Jamen, alle kan se, at der er noget, der er parlamentarisk forkert, når noget har været til træbehandling og er vedtaget, at stadigvæk hedder lovforslag, så er det ophedet til lov. Nej, der mangler to underskrifter, altså de er der ikke.
Alle kan gå ind på Folketingets arkiv og se, må vi gerne lige se et meget berømt dokument. Vi har hørt Uffe Ellemann stå gentagne gange og sige, hvad det der, lovforslaget 74 om rydning af Christiania 1. april 76 har vi vedtaget. Og det er bevis på Socialdemokratiets udulighed som regeringsparti, at det ikke er gennemført. Vi har vedtaget lovforslaget. Han bliver ved med at sige lovforslaget. Den blev aldrig skåret, aldrig ophedet til lov. Jeg tror, alle har forstået det her. Vi kan vel sige tak til Greven og tillykke til dig også. Ja, tillykke. Tillykke, Christiania. Så kommer der lige et helt hold hvide cykler der. Torgils plads er lige blevet brostensbelagt for nogle måneder siden. Og pladsen har aldrig været mere united. Personligt vil jeg nok sige, at de der øko-kampvogne, som står omkring det smukke træ, jeg synes godt, at det kunne være placeret lidt pænere, ærligt talt. Og jeg synes også, at det er rigtig meget af pladsen, at grøntsagen har privatiseret, men selvfølgelig Christianias gader er blevet smalle. Fabeldyrsbøger, og den passer fint ind i det billede, vi har af pladsen lige for øjeblikket. Hvad har du med den? Det er en gave til Christiania. Nej, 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 dog. Hvem er... Det er en regnbuekriger. Aha. Og der skal stå regnbueherren. Og så skal der sættes nogle årstal, 76 og 79 eller sådan. Er det tilfældigt, at han ligner en neandertaler? Jamen, det er bare fordi, du ligner sådan en kulturel et eller andet kristianit, som er blevet kultiveret. Fordi dengang, der så vi sådan ud, ikke? I 1976 til 79. Hvor er den fin, Kjell? Ja, hvor er den fin? Jo, ja. Det skal jeg love for. Ja. Må jeg lige spørge for Christiania TV? Jeg kan forstå, det er en af de unge, som er i bartenderlæger her. Nej, det er hun ikke. Nej. Nej, jeg bare står her. Sammen med faren? Ja. Så du er lidt i lære? Nej. Hvordan er det? Du er allerede blevet bartender i en tidlig alder. Nej. Du er født bartender, ja. Dine forældre blev gift på Woodstock, og du voksede op på siden af. Er det min? Okay. Er det blevet for koldt, eller hvad er det med det? Ja, vi har jo brugt økologisk mælk. Ah. Og det er noget lort, for det er ikke homogeniseret. Så det vil sige, at fedtet er skilt fra. Aha. Hvad kan man lære af det? Det der økolort, mand. Det... Nå, men slåsjørensen kører, og der er kasseklatring her nu om en halv time. Jamen, så vil jeg tage en Cosmopolitan, eller hvad hedder den? En lille Cosmopolitan, ja. Så gerne. Ej, hvor stærkt. Ja, det er kendt hinanden. Okay. Godt, nu møder vi en rigtig gammel christianit her. Hvad vil du sige til fødselsdagen? Jeg vil sige til fødselsdagen, men jeg vil sige, at det er dejligt, og det er jo også, der er mange mennesker, ikke? Så det er også sådan lidt forvirrende på en måde, ikke? Sådan er det altid. Så bliver sådan super mange indtryk, men det er jo lækkert, det er dejligt, og det er skønt at møde. Det er skønt at møde folk, og christianitter, og støtter, og bare sådan en dejlig dag, og lyst til at lave ingenting, og bare nyde det. Hvor mange fødselsdagsgæster tror du, vi har haft de her par dage? Og de her par dage? Jamen, det er vel sådan det samme, som der plejer gange 25% eller 50% eller sådan noget. Altså, lidt færre end så vanligt? Nej, altså lidt, altså de 25% mener jeg sådan en normal sommerdag, ikke? Og det ganger vi så med 50% måske. Det vil jeg tro. Hvor mange der er det en af, ikke? Hjertelig tillykke med Christianias 45 års fødselsdag fra Woodstock. Ja. Og pynte pigerne på Woodstock. Skål. Det er alle jeres pynt, det gule og det røde. Det der er omkring her, ja. Og så vil jeg hente deroppe. Okay. Hun laver smørbrød. Hun laver smørbrød? Ja. Okay, tak.
Ja, det er Christiania TV. Kan vi få en udtalelse her i anledning af fødselsdagen? Selv klart. Her fra Woodstocks side, der vil vi i hvert fald sørge for, at den bedste underholdning vil komme til at foregå. Og jeg har lidt travlt. Der er nogle ting, jeg skal ordne i forbindelse med arrangementet. Hvad skal man sige? Måske tillykke. Tillykke. Ved du, hvor gammel vi bliver? Nej, det ved jeg ikke. 45. Tillykke. Vil I sige et bemærkning? Ja, kampen fortsætter. Og så om jeg vil sige noget, jamen jeg siger tillykke. Godt gået. 45 år mere. Tillykke med fødselsdagen. Ja, tillykke med fødselsdagen. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, ti kasser. Wow. Christiania, det er et springbræt til at komme tilbage til balancen. Til at komme tilbage til naturen. Vi kan ikke blive ved med at være anhænger på den forurening, der kører os hen mod afgrundens kant. Men det er derfor, vi stod her og bor her. Det er kun et springbræt til at komme videre tættere på naturen. Og væk fra biler og forureninger, og det vil slå os ihjel, ikke? Tillykke med fødselsdagen. Vil du give os en bemærkning i anledning af fødselsdagen? Altså, jeg er lige kommet, men jeg har en god håndfuld bajer med, så det skal nok blive en rigtig dejlig dag. Tak skal du have. Nå, og hvad med i dag? I dag er jo både en ret fantastisk dag, det er også en ret mærkelig dag, fordi vi kan jo mærke, at der er sket den her forandring, som der skete for 3 uger siden. Og jeg synes, der er ikke sådan helt go-amok-fest, som der plejer at være. Jeg synes helt sikkert, der er en god stemning, men det er som om, at det hele er blevet nulstillet lidt, og vi alle sammen famler lidt med, hvad og hvem det er, vi er lige nu. Jeg synes stadigvæk, stemningen er rigtig god, og vi er blevet velsignet med solskin, og det er god stemning. Men det er bare virkelig spændende tider på Christiania, må man sige. Kan du mærke den her strøm her, at når nu at hasmarkedet er blevet ikke sat tilbage, men udfolder sig under helt andre former, og markedet er langt under halvdelen af, hvad det var før. Kan du mærke den der strøm, at lad os prøve helt uden et halvt års tid? Det jeg kan mærke er, at der er en lettelse i, at den tunge, virkelig også lidt grådige og mest af alt voldelige stemning, som der har været i Pusher Street, den er væk. Og det vil sige, at vi behøver ikke alle sammen at gå og skjule og gemme os lidt for at lade være at tage stilling til det her. Jeg tror, der bliver frisat noget energi nu, som vi kan lægge i Christiania. Og jeg tror, den vigtigste kamp, som vi har nu, det er ikke at tage det her til en anledning af til at blive og lade os normalisere endnu mere. Fordi det er det, der er sket samtidig med, at Pusher Street har vokset så stærkt, så har folk gemt sig bag deres hække og deres, jeg tror ikke, jeg vil tage stilling. Jeg tror, det er nu, vi skal til at spare røv og finde ud af, hvad fanden er det så, vi kan tilbyde hinanden og København, som ikke bare er en lidt mere farverig version af det, der sker udenfor. Tror du, vi kan forvente lukket umiddelbart efter fødselsdagen? Det har jeg ikke hørt tale om, så jeg synes, det dejligste ved Christiania er, at man aldrig rigtig ved, hvad man skal forvente. Og det skal vi holde fast i. Tak skal du have. Det var så lidt. Du er lærling her, kan jeg forstå. Nej, jeg er udlært. Yes, hvor er det godt at høre. Jeg hørte det, David. Du er... Det må du undskylde, min... Jeg spørger ham, hvornår han holder fest. Min uvidenhed slår gnister, og det må du undskylde. Det er helt jo. Men jeg kan næsten se på dig, at du ikke bor her. Nej, det gør jeg ikke. Nej, men jeg har hver dag arbejdet. Det har jeg gjort i en 7 år snart, tror jeg, kommer herude. Altså arbejder. Jeg, så det er mere plus, kan man sige.
Jamen, hvordan er Christiania som arbejdsplads, synes du? Der er super dejligt afslappet. Dels er jo politiet ude, så kan man godt mærke, at det bliver lidt presset, men det er jo, hvad det er. Altså, sådan har det altid været. Jeg lader mig ikke påvirke. Jeg ved ikke, jeg gør ikke noget, jeg ikke må. Må jeg lige høre et lidt kildent spørgsmål. Synes du, som udefrakommende, men arbejdende flittigt og godt på staden, synes du, at din adgang til beslutninger og sådan noget er god nok? Det vil jeg da sige. Altså, nu er jo en af mine chefer, og jeg hører jo hele tiden, når vi får det også at vide, og han hører da også vores inputs, sådan, når vi synes, hvad der sker, men det er også, altså det er dejligt at tage herud, men det er også dejligt at tage herfra igen, fordi man ikke behøver at have den fra morgen til aften. Vil det sige, at du går ikke til fællesmøder? Ikke nu, men det kommer jeg jo nok til på et tidspunkt. Så det skal jeg jo til her nu, hvor det er, for at tage mig lidt mere ansvar. Hej, det er Christiania TV. Giver du os ikke lige en lille bemærkning? Tillykke med fødselsdagen, alle sammen. Tak for alting. God dag. Må jeg lige høre, hvordan bruger du normalt Christiania? Til hygge med vennerne og stille og roligt hverdagsting. Vil det sige, at I altid tager mange herude, eller hvordan? Ja, sådan en god håndfuld venner. Tager 45 år til. Vi tager 45 år til. Tillykke! Tillykke til alle sammen! Ja, tillykke til alle sammen. Alle sammen tillykke. Alle sammen. Tillykke med jer. Alle sammen. Tillykke. Ja, vi siger også bare tillykke til os alle sammen. Tillykke. Yes. 45 år. Ja. Og have en fantastisk dag. Ja. Til alle jer, der var her til begyndelsen. Have en tillykke. Tillykke. Må jeg lige høre, har I nogen nye planer med, hvad I skal lave ballade her på staden? Der er mange. Der er fandme mange. Ja, det ved jeg sgu ikke. Vi skal lidt rundt omkring. Ja, nu skal vi ud og sælge vand og juice og tjene nogle penge på det. Tillykke. Kæmpe tillykke. Bliv ved. Det gør en en bedre tid, og alt bliver godt. Med Christian. Med Christian. Kun med Christian. Hej. Dag, det er Christiania TV. Har du ikke lyst til lige at give en bemærkning i anledning? Det er en pragtfuld ting. Jeg skal ind i Radio 24/7. Der skal jeg nok sende en hilsen til Christiania og Danmarks største lagkage. Det er bare et pragtfuldt folkefærd, der er herude. Jeg nyder at komme her. Så det er ikke hver dag, I ser politikerne, der er glade for at komme her. Jeg kender kun én politiker med den stemmeføring, tror jeg. Nå, hvad her han? Han er noget sort, ikke? Tak skal du have. Jeg nyder det. God fornøjelse og tillykke med dagen. Tak skal du have, og velkommen. Tak. Hej. Tillykke til Danmark og til Christian. Hvordan bruger du staden normalt? Jeg bruger det som en oase i byen hver eneste dag, fordi der er grønt og dejligt og afslappet. Super meget, når jeg kører på Christiania, så er det stille og roligt. Hvad skal jeg sige? Tillykke med Christianias fødselsdag, og må det her 45 år blive bedre end det 44. Skal vi ikke bare sige det sådan? Det må man sige. Men vi får en vidunderlig dag i dag, og solen skinner, og alt er dejligt, ikke? Så hip hip hurra, tillykke med fødselsdagen. Tillykke. Vi vil sige tillykke med fødselsdagen. Ja. Ja. Kan I huske, hvor gamle det er, vi bliver? 44. Ikke? 45. Nå, det er virkelig fedt. Lidt år bagud. Ja. Vi har haft 44 gode år, og kun et år med den her onde regering, vi har nu. Ja. Så kan I kommentere på den politiske tilstand? Jeg synes, det er på tide at lovliggøre hassen. Det vil gøre det lidt lettere for os alle sammen. Jeg ryger endda ikke selv has, men jeg vil gerne have en del af den pakke, det giver i skattesystemet, men det sådan skal ikke være. Men jeg vil gerne sige, at staden ikke leve. I kan stadig ikke slå os ihjel. I har kostyme på. Har I optrådt i dag? Nej, det har vi ikke. Vi har bare gået lidt rundt og hygget. Og malet hjerter. Ja. Så det er en slags positiv ballade, I har været ude at lave? Ja, vi har bare været og hyggeligt sammen med alle de mennesker, vi kender herinde, og bare været kærlighed. Ja. Ja. Jamen tak skal jeg. Det var så lidt.
vi kommer fra Christiania TV. Kan vi få en udtalelse fra Abegården? Hvad skal vi udtale os om? Det har været en dejlig dag. En dejlig dag i dag, og alt har været godt. Solen har skinnet. Der kunne have været lidt flere mennesker, men alt har været godt. Folk har været glade. Det er det vigtigste. Tror du, vi skal vende os til at spænde livremmen lidt ind? Det er jeg helt sikker på, at vi skal vende os til. Det tror jeg ikke kan være anderledes nu. Der er forsvundet en masse kunder, og de kommer ikke tilbage. Så det tror jeg alle sammen, vi må blive klar på. Men vi må bare tage det med et smil og med en positiv indstilling, så skal det hele sgu nok gå. Det er jo Christianias stand. Jeg kan næsten høre, at du hører til dem uden has, ingen Christiania. Helt sikkert. Jeg tror ikke på det. Hvis der ikke er has herude, så er der heller ikke noget Christiania. Fordi så får de ligesom de vil have det politikerne. Så kommer bulldozerne også stille og roligt ind over murene, altså. Det tror jeg. Det vil være absurd med Christiania uden has, men måske, jeg ved, at der er mange, som synes, at det kunne være spændende. Jamen lad os prøve det et halvt år. Man kan lige så godt bare legalisere det, og så kan vi sætte nogle hasbrød op herude, så der kan blive sådan has stadig herude, i stedet for det skal ind i København og gøre københavnerne udtrykket. Så lad os da legalisere det herude og gøre det til Christian her, man kan købe has i hele København, og så er det lovligt, og så har Christiania stadig noget at leve af. Det synes jeg. Så det bliver lovligt gjort inden for et par år. Det tager jeg som et fødselsdagsønske. Ja, et stort et. Dag, vi kommer fra Christiania TV. Har du lyst til at give os et ord med på vejen? Så, tillykke. 45, det er jo dejligt. Du er næppe selv blevet 45. Om jeg er? Nej, ikke helt. Men altså... Men er vel lidt, ikke? Så os, der var her fra begyndelsen, vi må være nogle rigtige oldsager efterhånden. Ja, men vi har været deroppe af, ikke? Men det er jo hyggeligt. Det er det jo. Vil du sige noget til Christiania? Jeg vil gerne sige tillykke! Nu har jeg været herinde i de sidste 6 år, har jeg arbejdet herinde. Et fantastisk sted. Tak for, hvad skal man sige, 45 år. Nu har jeg selv været her i de sidste 16. Jeg elsker stedet. Tak. Tillykke med fødselsdagen. Ja, tillykke med fødselsdagen. Fantastisk. Det er hyggeligt. Tillykke med fødselsdagen. Hvordan har I et eller andet råd til os? Råd til jer? Vi er ved med at holde det så hyggeligt, mand. Det er mega fedt. Hold det så hyggeligt og forbedre det hele tiden dag for dag. Det er mere det, der har været nogle tanker herude om, at nu kan vi lige så godt gribe lejligheden, og så lave måske et halvt år, måske til jul, at man overhovedet ikke kan købe has på staden. Jeg ved jeg ikke rigtig, nu ryger jeg ikke så meget selv, men altså, hvis Christiania, så de folk, der bor på Christiania, synes det er en god idé, så synes jeg ikke klart, at vi skal gøre det. Det er jo ligesom dem, der bestemmer. Så vi synes, vi har betalt en høj pris for cannabisen for fri has igennem mange år. Altså, jeg ved ikke, jeg synes, det er en pris, der er værd at betale. Det er selvfølgelig jer, der betaler den, så det er kun jer, der kan lave den endelige beslutning. Men det er, at I gider betale den, og I fortsat, hvis I gider betale den, synes jeg er helt vildt gavmildt ting på samfundet. Det er en god måde ligesom at fortælle folk, at der er folk, der er villige til at sætte sig lidt på trods, fordi der er nogle ting, der er vigtigere end bare det, loven har sat på for os. Jeg ved ikke, det er sådan lige mine 2% på den. Jeg ved ikke, jeg tror ikke, jeg kan sige det meget bedre selv, men jeg tror ikke, at det er det, jeg bakker op om. Jeg tror, der er rigtig mange, der sagtens bakker op om Christianias musik. Og selvfølgelig, vi har jo taget mange op om det, så det er jo altid stå bag Christianias musik. Det er jo i sidste ende, ja. Eller Christianias trækker, eller overvæs. I sidste ende, det er det jo. Så det er jo også, at vi skal have tid til at stå på den rigtige person. Jeg er i hvert fald personligt. Og vi så vil sige nej til et halvt år, et helt år for evigt. Det har jo så været den konsekvens af jeres det, så det tror jeg ikke, det vil være noget. Men det vil de finde ud af, ikke? Så smadrer det sig ud over København, ud over Danmark, og så må de sige, dag, det er Christiania TV. Hej. To flotte fyre. Har I noget at sige til os? Jamen, først og fremmest har jeg at sige kæmpe stort tillykke med de 45 år.
tak for det gode vejr. Det er nok det, vi allermest har på hjerte lige nu. Med en god stemning og fantastiske mennesker, der er herude. Jamen, det har været super hyggeligt, og vi elsker jo Christiania, og vi synes jo, det er fantastisk, det er 45. Tillykke med fødselsdagen alle sammen. Har I noget med fremtiden på staden? Ja, fremtiden, den er vel lys efterhånden. Det ser bedre og bedre ud, synes jeg. Vi håber, det kommer til at rulle på cykelklubbens vej. Ah, det er cykelklubben, der holder udsalg her? Ja, ja det er det. Hvor langt er I? Det ser bedre og bedre ud, synes jeg. Det er godt faste og godt styr på det hele. Og bare have nogle flere medlemmer og stå ud af. Det kører godt. Okay, men I må komme frem på banen. Tak for det. Hurra, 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 hurra. Hej med jer, unger. Sig noget til Christiania. Det er Christiania TV. Jeg elsker at skate. Ja, det gør han. Har du skatet på rampen? Ja, jeg skater stort set hver dag. Er den ikke farlig? Nej. Hvis man ikke kan det, så er den, men... Hvad med den nye tur hele vejen rundt om... Den er virkelig fed, synes jeg. Den er lidt svær om bagved. De har ikke lige fået, at de skal have bygget asfalt også ud, men det har de ikke gjort det. Men skaterbanen er også fed, fordi at den ikke er så stor. Altså folk har ligesom mere tættere alle sammen. Bliv ved med at skate. Det er det bedste. Ja. I kører selv inde på rampen? Ja, selvfølgelig. Kan I ikke sige noget specielt om rampen? Det er en af de bedste balls. Altså, jeg vil selv mene, at det er en af de bedste balls i København. Altså, man skal kunne finde ud af skate, sådan for at komme helt rundt og få meget fart på. Sådan noget. Så ja, det er en meget speciel rampe. Men også bliver den ikke betragtet som ret svær? Jo, hos nogle skater og andre skater. Så. Christiania, I wish you a happy birthday. It's my first time here, and I really enjoy the place here. Nice. Yeah, it's the first place here in Copenhagen I visit now, so... After a new experience, yeah. Because my friend Jonas lives here, and he now shows us here Christiania. Ah. Because it's your birthday, isn't it? 45 years, today, this day. I don't believe that, I don't know. Alles Gute zum Geburtstag, Christiania. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag, Christiania. Alles Gute zum Geburtstag, Christiania. Are die Tysker alle sammen? Are you all Germans? Yeah. Oh, you're so welcome here. Herzlichen Glückwunsch. Alles Gute zum Geburtstag. Alles Gute zum Geburtstag. Alles Gute, Christiania. Dankeschön, Dankeschön. Oi, jeg siger bevar Christiania. Og tillykke til Christiania, og tillykke til os alle sammen. Og vi nåede det. Og vi bliver lige lidt længere endnu. Er det ikke rigtigt? Og lige om lidt, så bliver vi 50. Så skal det være kæmpe fest. Er det ikke rigtigt? Når vi bliver 50, inviterer vi dronningen. Er det ikke? Jo, det synes jeg er en god idé. Hele den royale familie skal der inviteres. Og hvis det er, at vi har en okay statsminister, så kan det også gå, at vi inviterer vedkommende. Men så skal det virkelig være en god statsminister. Det skal faktisk ikke være nogen af dem, der sidder der nu. Ikke nogen af dem af de 179. Det skal være nogle nye. Så vil vi gerne have dem med. Men ellers helt klart, den royale familie skal der herud. Vi ved jo, at både gemalen, hvad hedder han, prins Henrik, og hvad hedder han, Frederik, de har jo været herude. Så det er jo vigtigt. De skal jo komme. Jeg tror også godt, de vil. I hvert fald vores kære prins Henrik, han vil gerne. Han vil jo komme ud alene endda. Ret imponerende. Så det synes jeg, vi skal gøre. Men vi bliver nødt til at lave noget kæmpe stort, når vi bliver 50. Endnu større, end hvad det nogensinde har været. Så det er kæmpe for sagen. Og så håber på, at det lige dæmper ned det hele nu, ikke? Så vi kan få en dejlig vinter med nogle dejlige mennesker. Så vi kan hygge os lidt igen, ikke? I stedet for alt balladen. Den har vi fået nok af. Men nu må det også være slut, ikke? Tror du ikke? Det tyder det på, selvom det er ikke så mange, der drømmer om et helt hasfrit Christiania. Det kommer aldrig til at ske.
Det kommer ikke til at ske. Altså, det er jo det samme som at sige, et helt hasfrit Danmark, det kommer aldrig til at ske. Så jeg tror bare, nu må vi lige kæmpe den der lille kamp, der er nu tilbage, og så må vi tage den derfra. Men det bliver jo ikke det samme, som det var før. Men jeg synes også, vi skal tilbage med ned på maven og på solarvægten. Så er vi tilbage på den gamle stil. Det kan jeg godt lide. Tilbage til 80'erne. Så synes jeg er hyggeligt. Det skal ikke være så kommersielt. Hvad er der nu galt med elektronvægten? Nå, men elektronvægten må de godt bruge. Det gør jeg ikke noget. Men jeg synes bare, det blev lidt kommersielt det hele med hjørnesofaer og mikroovne og kaffemaskiner og det hele. Ikke? Så det synes jeg blev lidt for stort. Men jeg håber da på, at inden, så håber jeg, at det bliver legaliseret. På trods af, at jeg ikke ryger til alt, så synes jeg stadig, at det skal legaliseres. Må jeg lige høre, det rager egentlig ikke mig, men har I haft omsætningsnedgang? Jeg har lidt svært ved at svare på det, fordi at det netop er lige efter turistsæsonen, så går vi jo altid lidt ned. Men jeg synes ikke, vi går så voldsomt ned, fordi folk de kommer ud nu og tænker, åh, det er nu, vi skal vise, at vi faktisk gerne vil beholde Christiania, på trods af, hvad der nu er, om der er has eller ej, vil vi gerne have Christiania. Så jeg synes, at folk de viser deres støtte ved lige at komme og købe en ting eller to, for at sige, at nu vil vi faktisk gerne beholde det, på trods. Du mener, at der foregår en slags medlidenhedskøb? Nej, jeg tror mere, det er for at vise, at de gerne vil være med. At de godt vil vise, ligesom når man tager et eller andet på af noget, hvor man viser, at man vil faktisk gerne bevare et sted, som det er. Ikke? Og så jeg tror ikke, at det er medlidenhed. Jeg tror mere bare, det er at vise støtten til, at vi vil faktisk gerne have, at I bliver her. Det tror jeg. Det er i hvert fald min opfattelse af det, fordi der kommer mennesker, der ikke har været her i mange år. Jeg ved jo, at der kommer nogen over fra Bodenhof og Burmeistergade og alle de der, som ikke har været her i mange, mange, mange år. Som nu kommer over lige og skal kigge, og så kommer de lige ind og skal lige have en lille ting med hjem eller noget. Ikke? Så det synes jeg, jeg oplever mest, når det er. Og så, ellers så kommer der jo folk også, som bare tænker, gud, nu skal vi ind og kigge, og nu må vi tage billeder, og vi må filme, og så skal der jo tages billeder af det hele, ikke? Og det har de jo mulighed for så nu, altså det synes jeg er meget hyggeligt. Altså, det giver jeg da ret i. Det kan jeg nu meget godt lide, og jeg synes også, at de få, der sidder nede i gaden nu, jeg synes faktisk, at det er rart, fordi det er nogle af de gamle, det er nogle af dem, man kender, det er ikke de der store, sure mennesker, som jeg synes nogle gange, man støtte ind i, når man gik igennem, ikke? På trods af, at jeg er et kendt ansigt, så er det stadigvæk, jeg synes ikke, det var rart. Jeg synes slet ikke, det var rart her de sidste par år med deres maskeringer og alt det der. Det synes jeg faktisk var forfærdeligt. Det brød mig ikke om, og jeg sagde det også, når de kom herop, så sagde jeg, at jeg går for den der maske væk, fordi jeg gider det ikke. Jeg vil se, hvem jeg snakker med. Altså, jeg vil se, hvem det er, der kommer op og handler i forretningen. Og det ved jeg også. Det er jo mange steder, hvor de sagde af med masken, ikke? De lavede jo også deres egen regel, skulle være dernede, men de kunne ikke rigtig holde det. Det var fordi, det ikke var christianitter mange af dem, ikke? Det var sådan lidt en... Det var en lidt hård kamp, synes jeg, mod den der lidt fordækte, hvad kalder man sådan en... Jeg synes, det var en ubehagelig situation de sidste år, så jeg håber på, at det her det er et spark til, at vi skal prøve igen med noget nyt, uden at det er så voldsomt. Fordi jeg synes også, det var voldsomt til sidst. På trods af, det er jo ulovligt. Man kan jo se, når man kigger ud i byen, man går en tur gennem Nørrebro, jamen, så kan Christiania pakke sig med hensyn til hassalt. For de kan ikke nå Nørrebro til sokkerholderne med hassalt. Men der er ikke overvågning på samme plan. Altså hele Folkets Park, der er jo ikke overvågning, for eksempel. Og der bliver der solgt godt igennem, ved jeg, ikke? Altså, så derfor så synes jeg, det betyder meget på en politisk ting, at det egentlig ikke handler så meget om hassal i sig selv. Det var en torn i øjet, fordi det blev så stort. De har jo selv udtalt på tid, at der er en omsætning på 1 milliard om året. Det er altså mange penge. Det er, hvis jeg har regnet ud på et tidspunkt, da det var det udtalte på tid, at det var 43 kilo om dagen, hvis det var til en gennemsnitspris på 60 kroner. Det er altså rigtig, rigtig, rigtig mange kilo, der bliver solgt herude, ikke? Altså, men nu bliver de så solgt ude i Københavns gader i stedet for. Men altså, da jeg startede med at komme på Christiania for over 3 dekader siden, der var Christiania jo noget helt andet, end hvad det er i dag. Altså, det var meget beskidt, det var meget mudder, der var sten, der var ikke rigtig noget orden overhovedet, men det var jo så, der var jo Christiania jo også ganske ny, hvor det så er, at nu der kommer der jo så, jo flere penge, der kommer, og både i fælleskasse og via pusherne og heroppe, alle pengene herfra går jo til Christiania til forskyndelse og fornyelse og bevarelse og alt det der af Christiania.
Så derfor så er det sådan både og. Altså, jeg kan godt lide, der er sådan lidt rod og lidt ukurante ting og sådan. Det synes jeg er meget rart. Men alligevel, så kan jeg godt lide, at der er pænt og orden. Og, så det er sådan lidt både og. Jeg synes, det er rart, det der for turisterne med hensyn til slangen, der er kommet ind. Og jeg synes, det er skægt at se dem, fordi vi følger den. Altså, når vi laver hinkerude på den, så hopper de rundt på hinkeruden, ikke? Det synes jeg er sjovt, sådan noget, ikke? Så man kan få sådan et skægt ud af, selvom at det er blevet så fint.